Vinderen er Lene Beyer. Jeg stod op på scenen, jeg bare sådan, ja, det eneste, jeg havde lyst til, det var at begynde at græde. Det havde jeg... Man må ikke se fandme på tv. Nu ser jeg fandme alligevel. Det havde jeg ikke regnet med. Overhovedet. Jeg er så glad, så jeg er... Altså, du skal se, hvad der foregår inde i min krop, så er det bare champagnepropper og festfyrværkeri. Altså, det er sådan, jeg har det. Tillykke, Lene Beyer. Nej, for satan, der er den her bus. Tillykke til dig. Hvor er det dejligt, hva'? Du er god. Nej, nu skal jeg nok lade være forstyrret. Nej, du skal netop forstyrre. Nej, du skal med over. Skal jeg netop forstyrre nu? Ja, fordi at Lene Beyer forstår ikke, hvorfor hun har vundet. Det ved du garanteret. Jamen, det forstår jeg da, fordi Lene Beyer er jo lige præcis Lene Beyer og er bare rigtig dygtig. Mikkel Beyer, det er så femte gang, du løber med prisen. Ja, det er vildt. Det er overvældende. Ja, tak. Hvad er det, du kan? Jeg tror, jeg kan være mig selv. Jeg skal takke Marianne, min skønne kone og vores tre drenge for at være med på at lave det her. Kan det være, at det er dine dejlige drenge, der også har hentet nogle point til dig? Det kan måske så godt være, at der er et par unge mænd i bare overkrop, der også trækker lidt på BH-kontoen, og så får prisen i aften. Det skal simpelthen fejres. Ja, det skal det. Så i lige måde. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.